alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video skal vi fortælle lidt om os selv. Nu starter vi med hendes navn. Hvad hedder du? Jeg hedder Beate. Ja. Hvad hedder du? Christa. Så må jeg gerne gå. Og jeg hedder Karla. Karla. Og jeg er 9 år, og jeg er 8. Og hvad er du? 5. Og vores storebror er... Nej, det her, det er ikke min søster. Hun er bare min bedste veninde. Og min storebror hedder Oscar, han er 12. 12? Så i den her video vil vi gerne lige fortælle lidt om os selv. Hvad er vores yndlingsdyr? Det er... Det er nok en... Christa, kom. Jeg kommer snart. Det er... Min er en hund. Okay, det er min. Palliano ned. Se Oscar, hvem laver en video. Den her video bliver lidt kort. Så skal vi fortælle lidt om vores hus. Jeg har en pool, en trampolin, og så er jeg faktisk ikke mere udenfor. Jeg har et spisebord og nogle nogle stole, så man kan ligge på. Jeg håber, det siger. Vi er i gang med at få græsplæne. Jeg håber, det siger. Og det går rigtig hurtigt. Jeg tror, det kommer til at tage 5 måneder. Og vi har selvfølgelig 2 kæledyr, og det er 2 hunde. En, der er gammel, og hun hedder Bertha, og hun er 13, bliver snart 14. Så har vi en lille hvalp, der er lige blevet 1 den 6. juni. Det er torsdags. Og hun hedder Kaja. Det er torsdags. Jo, det er torsdags. Hvis man ser den. Undskyld, vi lige sætter videoen lidt på pause nogle gange. Det er fordi, vi ikke ved, hvad vi skal sige. Okay, så skal vi sige noget om mit hus. Jeg har en trampolin, En terrasse. en pool. Jeg har en pool En nede ægte i jorden. En ægte pool, den er der hele året rundt. Og så har vi et spisebord, en grill. Jeg har også en grill. Så har jeg... Og nogle spisestole. Og jeg har nogle fisk, og jeg ved ikke, hvor mange, for jeg har rigtig mange. Og sådan nummer 20 eller sådan noget. Skal vi gå ud og hoppe, og så vise dem, hvad vi kan?